Står altså. Sjovt. Hvordan skal han? Hvad er det sådan her? Ja. Og jeg gik bare altid sådan lidt topper. Det kommer nu. Jeg faldt i søvn, ikke? Op, og jeg ved ikke, vi bare lå bare som venner, ikke? Så jeg i søvn. Og så ligger jeg taget billeder af mig, og han ondt. Hallo? Hej, Pelle. Som siger, hej. Den kigger bare. Det er roulette på den. Nej, der er den der fod igen, så der. Jeg tænker, fuck.